Opgave 1. En arbejdsgradsanalyse af en fodboldspiller og en bokser. Parameter aerob effekt ved en fodboldspiller. Det er meget vigtigt, at man skal bruge meget ilt i lang tid, og da det er løb, så er det meget vigtigt. Og ved boksning, da det er hop og også løb rundt, også meget vigtigt, da det skal bruge meget ilt. Aerob kapacitet, aktiv i lang tid. Det er igen med fodbold. Man skal spille 2 halvleje hver på 45 minutter. Og boksning, det er også, man er aktiv i hurtigt, eller i kort tid, men man er meget aktiv. Anaerob effekt, små hurtige bevægelser, det er det i fodbold med finter og afleveringer, som er meget vigtigt i fodbold, og igen i boksetræning, i boksning, som er meget vigtigt med de slagserierne eller finterne, som der skal gå hurtigt, små hurtige bevægelser. Anaerob kapacitet, udmattelse, det er knap så vigtigt i fodbold. Man kører ikke helt udmattelse, men alligevel, man kører den helt ud, man giver sig 100%. Og der er det også i boksning. Man kører helt udmattelse. Hvis man ser bokserne, når de er færdige med runde 12, de er helt færdige. Muskeludholdenhed, det er meget vigtigt i fodbold. Eller, det er vigtigt, det er ikke meget vigtigt i fodbold. Da det er musklens evne til at gennemføre mange koncentrationer, og dermed arbejde intensivt i lang tid. Det er også i fodbold, og det er det også i boksning. Maksimal styrke, det samme, ikke så vigtigt i fodbold, det samme med boksning. Man bruger ikke maksimal styrke. Man bruger ikke musklernes fulde kraft, man skal ikke løfte noget. Kun løfte sin egen vægt. Eksplosiv styrke, meget vigtigt i fodbold, det er pludselige bevægelser. Små pludselige finter, pludselige bevægelser, eksplosive, sådan små hurtige løb, man skal sætte i gang, og der er det også med boksning. Det samme eksplosive bevægelser. Og spændstighed med fodbold, der kan det være hop. Det er vigtigt, men ikke helt vigtigt. Fuldt vigtigt, det er vigtigt. Man skal hoppe ved hovedstød og så videre. Boksning, der er det noget af det vigtigste. Det er, man hopper hele tiden. Og koordination, evne, indlært bevægelse, det er meget vigtigt med fodbold. Men endnu vigtigere med boksning. Boksning, der kan det være de slagserierne 1, 2, 3, duk. Meget vigtigt indlært bevægelser, der er det også med fodbold. Men fodbold, der er de, altså finterne kan være indlærte, men man bliver nødt til at improvisere meget i fodbold. Behændighed, små finter og små bevægelser, vigtigt i begge. Det er, finter, bevægelser, spark og slå. Og bevægelighed, smidighed, det er igen vigtigt med fodbold og i boksning. Man skal kunne lave små bevægelser meget hurtigt. Spørgsmål 2. Kondital. Gør red for, hvad et kondital er udtryk for. Et kondital, det er et tal for, hvor god kroppen er til at optage ilt under fysisk belastning. Jo større tal, jo bedre er man til at optage ilt og bedre kondi. Konditalet er milliliter per kilo per minut i O2, som er luft. Konditallet bliver ofte bare kaldt for et tal, men det er det ikke. Konditallet beskriver, sagt på en anden måde, kroppens evne til at flytte rundt på egen kropsvægt. Kondital for en fodboldspiller. Kondition er noget af det allervigtigste for en fodboldspiller. Han skal spille 2 halvleje på 45 minutter, og det er konstant løb. Det kræver en god kondi. Og igen for boksning, det er også noget af det vigtigste. Konstant hoppe og samtidig slå og parere i 2,5 minutter i 12 runder. Og boksetræning, der er over 50% af træningen, der består af cardio. Jens kondital, det er på 59, og han er 18 år. Så det er højt. Mellem 57 og 61 højt. Hvorimod Mortens, det er kun 53, og han ligger på middel. Spørgsmål 3. Gør red for henholdsvis aerob og anaerob energiprocesser. En energiproces eller energiomsætning er en proces, der omdanner næringsstofferne ATP, adenosin trifosfat. Denne omsætning kan ske på 2 måder. Aerob energiomsætning, som kræver ilt, eller anaerob energiomsætning, som modsat en aerob energiomsætning ikke kræver ilt.
Om det er den ene eller den anden energiomsætning, der sker i kroppen, afhænger af intensiteten i dit arbejde. For eksempel vil man opleve, at fordelingen af anaerobt og anaerobt arbejde vil være forskelligt efter, hvor længe du træner, samt ved selvfølgelig med hvilken intensitet du træner med. Arbejder du ved en høj intensitet på kort tid, vil det procentvis arbejde være mere anaerob end aerob, og hvis du modsat arbejder ved lav intensitet over en længere tid, vil dine muskler procentvis arbejde mere aerob end anaerob. Det er også derfor, vi oplever, at vores muskler kan styre til. For eksempel hvis vi spurter over en kort distance. På bilag 3, der ser vi aerob og anaerob vist procentvis i forhold til tiden i et stykke arbejde. Her ser vi, at man med høj intensitet over kort tid arbejder mere anaerob end anaerob. Og at vi omvendt ved lav intensitet over lang tid arbejder mere aerobt. Det er, når kroppen skal udføre et længere stykke arbejde, at kroppens evne til at skabe ATP ved hjælp af den aerobe energiomsætning bliver vigtig. For at træne kroppen i dette bliver vi nødt til at optimere dens evne til at optage og transportere ilt ved hjælp af træning. Ved den anaerobe energiomsætning gendanner vi ATP i korte perioder, hvor hastigheden og iltoptagelsen ikke er stor nok. Ved enten at spalte kreatinfosfat eller kulhydrat kan vi danne ATP under den anaerobe energiomsætning. Her ses en gendannelse af ATP ved spaltning af kreatinfosfat. Når adenosin trifosfat ATP fraspalter en fosfatgruppe, som den automatisk vil gøre, når energien skabes, bliver adenotrifosfat til adenosindifosfat. Forkortes ADP. Herfor stammer ADP i spaltningen, der ses ovenfor. Her ses en gendannelse af ATP ved spaltning af kulhydrater, som er her. En spaltning af kulhydrater vil altid ske under dannelsen af mælkesyre i en anaerob energiomsætning. Mælkesyren er den syre, der får os til at føle os tunge i musklerne. Dette får vores muskler til at syre til. Her ses gendannelsen af ATP ved den aerobe energiomsætning. Denne kan både ske med kulhydrat og fedt, som er vist her. Hvor meget ATP der dannes i en aerob energiomsætning skyldes tilførelsen af ilt til mitokondrierne. Og så til slut med give et eksempel på, hvordan Jens og Morten kan forbedre deres kondition gennem boksetræning. Ved boksetræning kan Jens og Morten holde deres kondition ved live. Boksning kræver meget kondition og bevægelse. Over 50% af boksetræningen består af cardio. Og spørgsmål 5. Hvilken forskel er der på en traditionel idrætsforening, som Jens og Morten tidligere har været medlem af, og et kommercielt drevet fitnesscenter, som de nu vil starte i? I de traditionelle idrætsforeninger dyrkes sport som en helhed. Fællesskab, sport og motion som en helhed. Hvorimod i et kommercielt fitnesscenter er det konkurrenceidræt og sport. Der sættes noget mellem konkurrenceidræt, og man gør det ikke længere, og man udøver ikke idræt for fællesskabet længere. I fitnesscenter er det mere for at holde kondition ved lige, ikke for fællesskabet i en forening. Og i en forening, der betaler man jo også gladeligt kontingent, hvorimod i et fitnesscenter, det er noget man gør, og det er ikke noget det er penge man ikke gider at bruge egentlig. Men man gør det alligevel for at holde konditionen ved lige. Ja. Og spørgsmål 6. Hvordan skulle Morten behandle Jens, da han forstod fodløb, og hvorfor? Begrunde behandlingsmotivet. Man skal behandle ud for price, men ændre lidt, hvordan man skal gøre. Protection og rest, som er den første, det er den vigtigste. Man skal få den skadede person i sikkerhed.
Så for eksempel, da Morten skulle behandle Jens' fodled, der er det vigtigste, at han får ham i sikkerhed. Der skal ikke ske yderligere skader, der skal ikke komme nogen og støde ind i ham, hvis nu de spiller noget bold eller noget. Ja. Og nummer 2, der er det compression. Man skal have kompression om fodledet, for eksempel om anklen. Det gør, at blodkarrene trækker sammen, og der kommer mindre væske til skaden. Altså, for eksempel ved forstået fodled kommer der mindre væske til anklen, og ens hævning bliver knap så stor, og det gør, at man kommer hurtigt over skaden og kan mobilisere. Og nummer 3, det er ice. Der skal is på hurtigst muligt efter skaden er sket. Isen formindsker skaden og smertelindrer også, og det formindsker også hævningen i området. Man skal have is på i 30 minutter i alt, med 10 minutters is, og så 10 minutter uden, altså 10 minutters pause. Ja. Og så ved evaluering, der er det grøn smiley, og så ved hvordan jeg har vurderet, at undervisningen har skabt rammer for, hvordan vi kunne lære noget. Jeg synes, det har været godt nok. Det har været helt fint, men jeg synes måske, tingene er gået for hurtigt. Vi kunne godt have gået mere i dybden med forståelsen, og det tror jeg også, det er ikke kun mig, det går ikke ind i de andre. Vi vil gerne have forstået det lidt mere. Forstået det lidt bedre, ja. Ja, super.